Byggeriets Forsikringsservice er Dansk Byggeris helt egen forsikring. Vi laver ikke andet end at forsikre håndværkere og byggevirksomheder, der er medlem af Dansk Byggeri. Det betyder, at du ikke finder noget forsikringsselskab, der kender din branche bedre. For eksempel ved vi, at aktiviteten i byggevirksomheder kan svinge meget. Derfor bliver din præmie udregnet efter, hvor mange timer der bliver arbejdet i din virksomhed. Samtidig tager vi hensyn til din likviditet ved at opkræve betaling bagud for visse forsikringer. Du kan også være sikker på, at vi dækker det, du har brug for, så du ikke behøver dyre ekstra dækninger for at være på den sikre side. Vi er her for at gøre forsikring let for dig. Men husk, at du kun kan få glæde af de mange fordele, hvis du er medlem af Dansk Byggeri. Bestil et tilbud på bygfs.dk i dag og få unikke og skræddersyede dækninger. Byggeriets Forsikringsservice, fordi vi kender din hverdag.